I tirsdags var vi i Zoologisk Have, og så var det, at der var en tukan, og den havde sår på sit næb. Og så vi også næsehorn, og de har sådan nogle skarpe horn, som de plejer. Så vi også en elefantunge, der var der. Den var rigtig cutie. Ja, det var den. Og så skulle vi så køre tilbage, efter vi havde været ude, og så slagte et lam. Og så havde vi været ude hos Dennis og se nogle dyr, og så bagefter gik vi op for at slagte et lam. Og det var så det. Og så kan man så se, når vi har skudt det. Der var blod, og så har vi så hængt det op der, og så begyndte Dennis at vise os, hvad der var på den. Og så skulle vi slagte det lam. Og så skar han hovedet af. Og så holdt. Så holdt vi hovedet. Og så skar vi benene af. Og så skulle vi lave mad ud af det. Og så hiver vi skinnet af. Og så så vi på. Så var der sådan kød på benene. Det var ikke særlig lækkert, synes jeg. Og så skulle vi prøve at tage vores hånd ned i og mærke, hvor varmt der var inde i. Så skulle vi også prøve måske at bokse til det, da vi skulle have resten af skinnet af. Så kunne man også gøre det. Og så bagefter, så kunne vi så se, at vi kæmper om at få det skin af. Og det tager bare her lang tid. Men til sidst så får vi så overstået det med lidt hjælp fra Kim og Christoffer og dem og Dennis. Og så begynder vi at rive det af, når vi så har fået det af. Så det tager bare, når vi så har fået det af, så skal vi så have rejst. Så kan I se, at vi kæmper om at få det lidt af til sidst. Men så finder Dennis på, at vi river den mere op, så vi kan komme længere ned og hive mere. Så kan I se, at Kim hjælper os. Så har vi hivet skinnet af. Og så skal man. Og det var lidt ulækkert. Og så lå vi skinnet ned på jorden og fik lov at sidde på det. Så åbnede vi maven op, og så røg maven ud. Jeg synes, det var lidt klamt. Og jeg synes, det var fint nok at kigge lidt på, men jeg fik det lidt dårligt, eller jeg klarede det. Der kan vi så se mavesækken og det der grønne, når man kaster op, så kommer den smag. Dalle. Og så fik vi ilveren ud. Vi skærer hele den store mavesæk op, og så røg alle tingene ud. Og så det var en af mavesækkerne, og så fordi den spiser så meget græs. Så kunne man det se det. Det lugtede virkelig dårligt. Så skulle man også prøve, hvis der er nogen, der gad, over til hånden ind og prøve at få indvold og hjertet ud og lungerne ud. Så da vi fik lungerne ud, så var der sådan et slags lille rør ind til lungerne, der var lavet af kødrøret. Det ville lige sådan et rør ud. Så kunne man også prøve at puste i de der lunger, sådan så at der kom, sådan så de blev pustet helt op lungerne. Så pustede vi dem, og de blev ret store. Og så nu hiver jeg et eller andet ud. Halsrør. Det er så spiserøret, han river ud. Og så kan vi så se en hvid boble, der kommer ud, og det er så en eller anden ting. Og så kan vi så se kød og fedt, og det er stadigvæk noget, der er. Og så klipper vi benene af,
mig og Mikkel sammen. Og så og så har vi klædt benene af. Og så holder Kim det for. Og så skal vi have den ind i en pose. Og her er vi så alle sammen. Og så dapper vi. Og så dapper vi. Og så har vi så fået skåret det op og sådan noget. Og så lidt efter vi har set det her, hvor Kim skyrer det op, så ser vi, hvor alle sammen skærer det op. Og det er lidt uhyggeligt. Og det så ligger du. Og så skærer Kim det så op, og det her, det var så, hvad nu det hedder, borgen og kyr, så skal prøve Kim at skære køllen op af borgen. Og det går meget godt, men så kan vi så... Ja, så er der snor i for i går, efter vi havde fået det op at hænge. Og det lå et underligt sted, som vi kalder en numse. Og så kan man så se, at jeg holder køllen og bor. Og så holder Benny og sådan nogen også, der holder borgen og køllen. Og det var... Så skal jeg kigge borgen af... Nej. Og så kan man se ribbenene, og det så virkelig lækker ud. Fordi det kan man bruge som spare ribs. Og det var nice. Og det var nice. Men der var også meget blod, og det var lidt ulækkert. Men det smagte okay. Det smagte okay bagefter, så vi skulle spise det. Hvorfor lavede du det på McDonald's mad? Sådan så jeg kunne glemme, at det var det der med blodet og sådan noget. Og så fik vi noget lækkert til sidst. Og så skulle han skære det der ud, det der ribben, skære det så ud, sådan, så man kunne se dem i sådan stykker. Og så kan vi se, at vi alle sammen står og skærer, og så filmer han så på ribbenene. Og dejligt. Vi står alle sammen og skærer. Og så kan vi så se Benjamin, der prøver at skære en... det går faktisk meget godt for ham. Og så kan vi se... Mikkel, han kom hen til mig med en helt fuld borg af kød. Han har ikke engang skåret noget af det op. Og så Benjamin, det går faktisk rigtig godt. For om han skal skære det op. Og så dapper vi igen. Så tabte jeg en kniv ved et uheld på Benjamins fod, og så ser vi en mærkelig dreng, der hedder Adam. Og så ser vi en underlig dreng, der hedder Mikkel, og Christoffer. Og hej, vi ses til næste år. Nak og æd. Og vi fik burger til sidst. Hej.